Hej. Jeg skulle lige have noget knald her til nytår. Noget knald, ja. Hvad synes du om den her meget, meget morsomme enarmede bandit, jeg har her til dig? Det er for patteunger. Jeg skal have ikke knald. For patteunger. Ja, det har noget, der kan sige. Altså, jeg bad om et knald, altså. Jeg skal have noget, der kan sige bange, ikke? Knald. Hvad med nogle morsomme effekter, når I er sammen i klubben? Er du i en klub? Kan det sige bange? Nej, men sig sådan en meget, meget livagtig sådan en edderkop der, og en orm. Jamen, det har vi der hende i klubben i forvejen. Vi skal bare have noget, der kan sige bange. Ja. Virkelig bange. Det har jeg lidt svært med, men nu skal du bare se. Det tror jeg vil vække jubel hos dine kammerater, hvis det her, ikke? Så tager du sådan en på i stedet for det hår, du har. Det er da bare en peruk, det er da fjollet. Man kan da ikke ramme rundt med peruk, det ser da åndssvagt ud, mand. Jeg skal have bang, knald. Bang, ja. Giv mig et knald. Jamen, der har jeg lidt af et problem. Jo, her har vi den. Nej, det er ikke indendørs, jeg skal have det udendørs til. Så kommer der pragtfulde flag op, ikke? Lige midt i maden, ikke? Ja, det er noget pjat. Nej, jeg skal have noget, der kan sige bang udendørs. Så bliver nødt til at fortælle dig noget. Knaldfyreri er forbudt. Hvad? Knaldfyreri er forbudt. Altså, det er kun nytår en gang om året. Altså, man skal have et ordentligt knald, ikke? Jo. Hvad har du? Jo, altså, hvis du endelig vil have noget, der siger bang, ikke? Ja. Så har jeg for eksempel noget her, jeg synes, der sådan set se en pistol. Nå, det er plastik, det er jo ikke rigtigt. Jo, men det kan godt sige noget, ikke? Så sætter man den ned her, ikke? Og det er noget pjat. Sådan her, og nu vil jeg altså ikke gøre det her, men altså, og det giver ordentligt drøn, det kan jeg godt fortælle dig. Det siger ikke noget, det er ligesom de her knald er der her, ikke? Det er jo noget pjat, ikke? Det er jo bare det rene tøsknald. De så skal populære. Man bare smide dem sådan der, så. De er meget populære. Det siger jo ingenting, det er rent tøsknald. Men altså, jeg kan synes, det ikke hjælpe dig med andet. Det er der noget pis, fordi så skal man bare samle alt krudtet ud af de der, og så skal man samle det, ikke? Så skal man selv sidde og lave alt arbejdet og lægge det ind. Hvad er det, du har der? Må jeg se den? Ja. Ved du hvad, den tror jeg tager til mig og lægger hernede. Det sælger den ikke. Fordi jeg kan jo sige dig, at hjemmelærerføreri, det er ikke bare drøn forbudt, men det er også livsfarligt. Nå. Hjemmelærerføreri er livsfarligt. Ej du, jeg skal have et ordentligt knald, så jeg virkelig kan gøre alle vennerne døde for skrækket derhjemme. Ja, de vil altså have noget med brag i, ja, det er dem over i klubben, ikke? De skal have ordentlig bange. Ja. Jeg har sådan set det. Det er jo, at man tænder her, ikke? Og så en helt masse knald, ikke? Det er det rene hønsefis. Og jeg har også en anden en her. Det ser heller ikke ud af noget, du. Det skal være ordentlig knald, altså, så de virkelig. Der er jo noget, der her en knaller, der du klar over det. Det må der lige være noget på jer. Det ser sådan ud her. Tror du, vi sidder der og trækker, du? Hele aften? Nej, det skal være noget ordentligt noget, du. Hvad skal du bruge det til? Jamen, det skal gøre vennerne for skræk. Så kunne man også tage det i halen på katten, så man virkelig, den styrter ind ad vejen, du, og så siger pum, pum, pum. Fantastisk god idé. Men er du klar over, at man skal passe på mennesker og dyr nytårsaften? Pas på mennesker og dyr. Nu skal jeg jo vise dig, jeg har lavet sådan en lille video på skærmen herovre, ikke? Ja, det skal, nu skal, er der musik til? Det får vi se. Nu skal bare se. Nu kører den lige for dig, ikke? Ja. Jeg vil så gerne have noget, der er smadderflot her til nytårsaften. Det skal være smadderflot bare til nytårsaften. Sådan smadderflot? Smadderflot til nytårsaften vil jeg gerne have noget til. Ja, altså hvad med sådan en vifte her, ikke? Jo, den. Den der smadderflot, ikke? Den er sød, men jeg vil godt have noget sådan med ild og sådan med noget, der er smadderflot til nytårsaften. Med ild? Ja, sådan noget, som man har med ild til nytårsaften. Ikke noget, der siger bange og sådan, vel? Nej, det skal bare være smadderflot. Mhm. Jamen, det har jeg da sådan set også. Her, det er meget, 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 meget flot, ikke? Er det flot? Ja, man tænder den her, ikke? Og så man tænder? Sådan et slags kæmpe. Der er også sådan nogle her, ikke?
De kan også noget, ikke? Jo. Så skal man bare tage sin tændstik, og så skal man tænde her, ikke? Jo. Så er det smadret flot, ikke? Jo, det skal man. Men så skal jeg lige prøve. Vil du holde den i hånden? Ja. Det må du ikke. Og det kan jeg godt sige dig. Selvom det er flot, og det ikke siger bange og altså noget der, det bare siger, så må man aldrig holde fyrværkeri i hånden. Aldrig holde fyrværkeri i hånden. Så når det skal være smadret flot, når man så ikke må holde det, hvad skal man så sætte det ned i jorden eller sådan? Ja, det er nogen, der indrører sådan, så man kan stille den på bordet, men så skal man bare sørge for, at det, man tæller på, ikke kan brænde. Ja, det er ikke noget bord udendørs. Nej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Så er der jo dem her, ikke? Der er masser, som man ligesom skal stikke ned i et eller andet. Flaske. Altså det her romerlys og fontæner og perler, der springer op. Det er meget, meget flot, og de er ikke spor farlige. Det er men smart. Det er smart. Ja. De er lækre. Tæske lækre, ikke? Tæskelækker. Men man skal stikke dem ned i, hvis det er nu sne, ikke? Så stikker man ned i sneen. Hvis det sneer, så ned i sneen. Ja. Hvad hvis det ikke sneer? Så må du finde en snebutik, jo. Nå. Men hvis ikke du kan finde sne, ikke? Så ned i sand eller jord, ikke? Ned i sand eller jord. Og så, ned, så tænder man, så er det smart. Så er det smart. Så er det smart, ja. Fordi man må ikke stå og holde på det. Men hvad nu, hvis det ikke tænder ordentligt? Og sådan, kan man så få det byttet? Ja. Ja, det kan jeg godt sige, det kan du ikke. Men det er så pengene spildt. Nå, hvorfor det? Jo, fordi du må aldrig gå tilbage. Det er en fuser, ikke? Hvis det er en fuser, hvis den ikke vil. Og en fuser må du aldrig gå tilbage til, fordi så kan den nemlig eksplodere lige op i hovedet. Det er ikke spor smart. Nej, det er ikke smart. Så du må aldrig gå tilbage til en forsager. Det hedder det i fagsproget, forsager. Gå aldrig tilbage til en forsager. Skal man så ringe til politiet eller militæret sådan? Bare aldrig gå tilbage til en forsager, så er det lige den her udsokker. Jeg har lavet en video, hvor jeg præcis viser, hvordan man gør, ikke? Og den har jeg her på skærmen her. Nu skal bare se. Nu trykker jeg lige på knappen, ikke? Smadder smart. Ja. Jo, de er jo sådan mere børnebørnene. De vil jo så gerne have noget. Åh, jeg har sådan en dejlig barnebarn. Anton, han er 2 meter høj. De bliver så store nogle stunder. Nej, men de vil så gerne have sådan noget med raketter og måner. Ja, det kan jeg godt forstå. Måner, sole. Men der er jo stjerner i raketterne, ikke? Åh, ja. Jamen, det var jeg tænkte, altså, så måtte bedstemor hellere købe det ind, så man er helt sikker på, at det ikke er farligt. Ja, men der har vi jo altså også mange kraftfulde ting, ikke? Ja. For eksempel sådan nogle raketter, de er ikke så dyre. Det er raketter. Der er mange. De er pakket ind, ikke? Jo. Der sker ikke noget nu. Nej. Overhovedet ikke. Nej. Man skal tænde og det først. Og der er mange, mange slags, ikke? Og man kan også godt få dem lidt dyrere. Nå, det kan man. Ja, og så er de til gengæld også større. Ja, de passer måske mere til ham, Anton, der. Ja, men jeg har en, der passer endnu bedre til Anton. Den er kæmpe stor her. Ja, jeg offrer som gerne hvad som helst. Fordi det er selvfølgelig heller ikke helt billig, vel? Magnum hedder den. Det er sådan, det vi kan kalde for en megaraket, eller en turboraket, ikke? Nå, ja, det begriber jeg mig ikke på, mand. Nej, og så har vi også stjerner. Ja. Forskellige slags. Nej, sole hedder det jo. Sole, det ikke stjerner, nej. Men der er stjerner i. Ja, nogle af dem, ikke? Jamen, jeg tager, hvad de har. Hvor skal det bruges henne, det her? Jo, vi har sådan et yndigt hus ude på landet med stråtag. Dejligt. Der kommer de. Jamen, der må jeg lige advare, ikke? Hvis må. Fru Morgensen, var det? Ja. Der må jeg lige advare. Man må aldrig fyre sådan noget af tæt ved brandfarlige ting. Altså 100 meter fra brandfarlige ting. For eksempel stråtag. Eller hvad som helst. 100 meter fra brandfarlige ting. Det er ikke noget problem, så går vi bare over til naboen. Ja, 100 meter fra naboens brandfarlige ting, ikke? Ja. Så er det jo gerne vil spørge, hvordan man gør det sikrest muligt, fordi man vil jo nødig skade sine børnebørn. Nej, eller sig selv jo ikke. Nå, ja, det kan være, jeg skal tænde. Ja, det måske ikke. Ja.
Der har vi sådan nogle bestemte metoder. Hvis man for eksempel tager sådan en raket her, ikke? Ja. Kender de et elektrikerrør? Det er sådan en... Det ved Anton, helt sikkert, ikke? Eller deres far. Ja. Nej, Antons far. Ja. Sætter man elektrikerrøret ned i for eksempel en spand med sand eller jorden godt, og så sætter man den her ned oveni, og så tænder man, her. Og flytter sig med det samme. Lynhurtigt, med det samme, ja. Fordi det kan jo være farligt, hvis man får den i hovedet. Ja, det er noget. Og husk på det med stråtaget, ikke? Ja. Og jeg skal da lige sige, at jeg har... Prøv lige dem der, ikke? Jeg har sådan nogle fyrkeribriller, som er fantastisk egnet til alt med fyrkeri. Og også sådan set meget dekorativt. Er der styrke i? Nej, det er der ikke, men man kan jo sætte sine briller indenunder. Åh, ja, det kan man da. Ja. Og hvis det nu drejer sig om sole, som sådan nogle som dem der, ikke? Ja. Dem der. Det er dem, der... Dem, der snurrer rundt. Ja, snor, det hedder det ikke. Snor rundt, ja. Der er altid et søm med, og så sætter man sømmen ind her, og så banker man det omhyggeligt ind på et eller andet stykke træ, som er sikkert, ikke? En stolpe af en eller anden art. Stakiter. Og så sørger man for, at den kan køre rundt, og så tænder man og går væk, ikke? Ja, ja. Flytter sig umiddelbart. Men det vigtigste, synes jeg, det vigtigste af alt, det er, at sådan nogle som raketter, dem skal man fyre af fra en rampe. Det er sådan et elektriker eller sådan noget. Altså fyreri og raketter fyres af fra en rampe. Ja, vel. Men da jeg har altså lavet en fyreri, et raketvideo, som jeg kan vise jer om, og så viser lige præcis, hvor man gør, både med sole og med raketter. Ikke? Nu skal de bare prøve at se. Glimmerne, jeg køber de her tre telegrafpæle. Ja, men først se lige den her video, ikke?